bliver 6-0 til Hasle. I vores udsendelse kl. 12.10 i morgen har vi en længere reportage fra kampen mellem Hasle og ASG Tegn. En reportage, der går tæt på ASG Tegns trænere og spillere før, under og efter kampen. Taekwondo-mesteren Lisa Lenz har travlt i sit nye liv i København. Ved siden af sportslivet i den hvide dragt med det sorte bælte er Lisa også i fuld gang med et liv som fotomodel. 21-årige Lisa Lenz lever et meget aktivt liv i København. Hun er fotomodel, hun forbereder sig til at blive optaget på den grafiske højskole, hun er talenttræner for Danmark i teknisk taekwondo og er selv blandt verdens bedste. Jamen, jeg bliver nødt til at følge en bestemt kalender hele tiden, for at kunne følge med i, hvad jeg skal nå af ting og sager, fordi jeg har jo ret meget at se til efterhånden. Lisa vil studere på den grafiske højskole og arbejde kreativt i den danske medieverden. Jeg har været igennem de sidste optagelsesprøver, og nu skal jeg så til en personlig samtale, så jeg er meget spændt på, om jeg kommer ind. Der er jo rigtig, rigtig mange udviklingsmuligheder i den uddannelse. Du kan både blive projektleder, du kan arbejde på et modeblad eller et reklamebureau. Så jeg tror, det kommer lidt hen ad vejen, men det er helt klart inden for medieområdet, jeg godt kunne tænke mig at beskæftige mig med. Den sympatiske bornholmer med de hvide russiske rødder bruger også en masse energi på at lære fra sig om taekwondo. Jeg elsker jo at undervise. Lige nu der er jeg klubtræner i Gladsaxe Taekwondo Klub. Og så er jeg lige blevet talenttræner for Danmarks talenthold, hvor både jeg og min søster står for Region Sjælland. Og det er jo en fantastisk mulighed at kunne være med til at udvikle talenterne i Danmark. Hvad er dine ambitioner fremover sportsligt? Jamen, det bliver jo nok en landstrænerpost, men det sker først om forhåbentlig 10 års tid. Men lige nu vil jeg gerne opnå nogle flere resultater. Individuelt. Lisa er det seneste års tid blevet en populær fotomodel, har været forsidepige på flere blade og deltaget i tv-satiren Drengene fra Angora, og hun kan lide at være model. Det er et godt supplement til SU'en, vil jeg sige, fordi der er jo okay penge i det. Og til dels synes jeg bare, det er sjovt et eller andet sted, så har alle piger en lille drøm i at se sig selv inde i et blad på et tidspunkt, tror jeg. Så det er ret spændende. Forskellen på det at leve i storbyen København og så vokse op på Bornholm, hvordan har den været? Jeg har jo altid været glad for København, fordi i perioden, da jeg boede på Bornholm, der rejste jeg jo meget hertil for at træne. Og jeg startede jo selv med at være på talentholdet. Så jeg har jo været her en del, men jeg har været rigtig glad for at vokse op på Bornholm, fordi når jeg kigger på de unge, der vokser op her i København, når der sker så meget ballade, så kommer jeg i tanke om Bornholm, og hvor glad jeg er for, at jeg har haft en stille og rolig opvækst. Lisa Lenz flyttede fra Rønne til København for 4 år siden, mens hun stadig gik i gymnasiet. Den bornholmske golftræner Ronny Lindeskov har fået nyt job. Han er blevet chefinstruktør på en helt ny supergolfbane i København. Det er jo Amager, og det er lige ved siden af Bella Centeret. Og det er et fantastisk naturområde, som egentlig ligger lidt gemt. Et gammelt militært øvelsesterræn, hvor mine chefer har fået lov til at lave en golfbane. Så det er noget, vi ser meget, meget frem til. Og der er jo masser af træer og ting derude allerede, så det bliver jo ned igennem den der alléen der. Så det kommer ikke til at virke som en ny golfbane, selvom det er dag 1. Det bliver jo ret fedt. Jamen, det bliver en mesterskabsbane af bedste kaliber. Jeg har en arkitekt indover, der hedder Ron Kirby, som arbejder sammen med Jack Nicklaus. Han har lavet et lille mesterværk med sin pen. Det her det er så mit kontor, og det er her, jeg kigger på teknikker hos mine elever. Og her har jeg en masse lækre udstyr, der kan måle det hele.
Og det er, vi er så heldige, at Jack Nicklaus han har lavet det her koncept, som vi arbejder ud efter. Og det har simpelthen vist sig at være rigtig, rigtig givende for dem, der modtager undervisning herude. Fordi vi rammer indlæringsprincipperne simpelthen lige i skabet. Vi håber at satse meget på firmaer. Og har allerede nu en masse firmaer tilknyttet, hvor de tilbyder undervisning til deres ansatte. Det er dels en sjovere undervisning økonomisk, og det er en sjov måde at være sammen med sine kollegaer på, så